Alle sammen, og velkommen til det her. Jeg vil lige ind og vise jer et CSGO-kill, jeg fik. One deep gennem smoke. Jeg ved ikke, om det var helt præcis gennem smoke, men jeg vil bare gerne se, hvis jeg ser det. Så starter vi. Men jeg får ham. Og så starter vi. Jeg sidder nemlig og spiller sammen med to af mine venner. Ham der hedder Krudt Jeppe og Tobias Toft. Nej, ikke Tobias Toft. Tobias Husted Hansen. Så, og vi gik lidt troll, fordi vi sad og spillede med en hacker. Og det var ikke så hyggeligt at sidde og spille med hacker, vel, men det er det, der kan ske, når man hacker. Og jeg fik selvfølgelig en nade kill, fordi jeg er god. Så er det nu. Nej, det er ikke nu. Men det er lige om lidt, så får jeg et rigtig godt kill med Deagle. Jeg tror, det er nu. Det er nu. Jeg havde ikke på nogen måde set ham. Og jeg one-digger ham bare sådan der, igennem smoke. Jeg flyttede også rimelig meget ud på videoen. Eller i gamet sammen med mine venner, men det er jo det, der kan ske. Men jeg vil egentlig bare gerne se, hvad der var, jeg siger til det der kill der. Jeg synes, det er rimelig godt. Jeg synes ikke, man kan bruge sig over det. Men han var sådan lidt en hacker, ham der, hvad hedder han, Tantau. Det er bare lidt ulækkert, så tak fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej.